I vores projekt der arbejder vi med at transformere DSB's værkstedsbygninger på Sundhedskæde i Aarhus til idrætsfaciliteter. Det gør vi, fordi Aarhus står i et ret unikt sted lige nu, hvor DSB planlægger at flytte ud af de her værkstedsbygninger. Og så det vi kigger på, det er, hvordan vi kan bruge de her eksisterende strukturer som nye idrætsfacilitet for Aarhus som by. Det stærkeste greb på en eller anden måde, som vi har arbejdet med, det er jo, virkelig tage udgangspunkt i de eksisterende bygninger, der er derovre, og øh, ligesom udfolde deres potentiale. Øh, så vi har jo virkelig prøvet at, at kigge på de her bygninger, for at se, øh, hvad er det for nogle kvaliteter, der, der er, eller hvilke kvaliteter kan opstå, hvis vi øh, måske fjerner noget, eller tilføjer noget. Så jeg synes, at de, de greb, vi har gjort, er primært at, at, at synliggøre de her konstruktioner, øh, som som, de, som bygningerne består af, øh, og give mulighed for at opleve de her konstruktioner, øh, ikke bare hver for sig, men også sådan i forlængelse af hinanden, eller i lige præcis i de steder, hvor de møder hinanden, de forskellige strukturer. For det første så har vi valgt det her projekt, fordi at når vi ser på, hvad der er afgørende for mental sundhed og trivsel, så er det, at man er fysisk aktiv, og at man også har mulighed for at være i nogle sociale fællesskaber. Og der ser vi det, at man har plads til idræt og plads til fællesskab omkring det, som er ret essentielt øh, for, at, at mennesker trives, også i vores byer. Øh, så når vi ser ind i statistikker, hvor vi ser, at der mangler idrætsfaciliteter, øh, så er det, vi synes, det er ret vigtigt, at man faktisk begynder at arbejde med det her program. En anden ting, vi også synes er vigtigt for det her. Øh, projekt, og grund til, at vi det er spændende at arbejde med det her sted, det er, at der er de her store øh, strukturer. Øh, og det er et projekt, som også øh, undersøger, hvordan er det vi skal udvikle øh, med den eksisterende bygningsmasse. Det er måske tit, når man skal vurdere, om en bygning er værd at bevare, eller ikke, at man, man har en eller anden forestilling om, hvad en bygning, der er bevaringsværdig, hvordan den ser ud, eller øh, noget, der skal fredes, se ud på en særlig måde. Vores oplevelse med projektet har været, at der er virkelig mange også sådan arkitektoniske kvaliteter i, i i noget af det arkitektur, som vi ser derovre, som, som også skulle være øh, bevaringsværdigt og kunne give nogle gode oplevelser øh, sådan rumligt. Og det synes vi har været ret interessant at tage fat i det også og sige, sådan, altså, hvad skal der egentlig til for, at, at vi måske vurdere en bygning til at være øh, værd og at, at bevare. Det vi har ønsket med vores projekt er også at øh, indskrive det i de, den her bydel af eller godsbanerialerne. Øh, så hvordan, man kan, hvordan vi også har arbejdet med at få skabt nogle mulighed for at skabe nogle relationer over til Institut for X. Hele den ene side af, af vores projekt eller vores bygning har vi ligesom dykket ekstra meget ned i, fordi det er den, der henvender sig ud til resten af Aarhus K. og Institut for X, øh, hvor vi har været meget opmærksomme på dels at få skabt det her landskabstræk og den her, øh, det her ansigt ud til Ådalen, øh, men også at få øh, også skabt nogle mødesteder, som kan være øh, til deling for Institut for X, men også for det her idrætsprogram, som vi øh, tilføjer, det jeg synes er vigtigst folk, der ikke er arkitekter, skal, kan få ud af vores projekt. Det er jo også den her opmærksomhed om, at lige nu er der faktisk en, en mulighed for at få lavet de her idrætsfaciliteter, som mange af byens borgere også efterspørger. Og der er en mulighed for at kunne, kunne rykke ind relativt hurtigt i en uh, eksisterende struktur uh, og, og få lavet en helt ny uh, bypark-anlæg omkring det. Så det uh, potentiale, det her site for at blive et helt ny øh, fritids knudepunkt i i Aarhus. Øh, Det håber jeg at, øh, også at, øh, at det budskab det kan kan nå ud med vores øh, projekt.